I 2011 stiftede en gruppe forfattere Dansk Horrorselskab, og hvert år uddeler de en pris til årets horrorudgivelse. Og vi har fået forfatteren Michael Kamp i studiet, som har skrevet bogen Samlerne, og det var den, der vandt prisen i år, og prisen blev uddelt på Krimimessen i Horsens. Og jeg vil lige læse her, hvad der står. Kamp har længe været omtalt som en af landets bedste horrorforfattere, ikke mindst grundet sin evne til at skabe overbevisende og ofte ganske brutale billeder i læsernes hoveder, hvilket ses tydeligt i romanen Samlerne. Og det er altså juryen her, som mente, at det var dig, der skulle have prisen. Tillykke med prisen, Michael. Jo, tak. Jo, tak. Denne her genre, horror, er der et dansk ord for det? Ja, altså på dansk hedder det som regel en gyser. Og så har vi noget lidt debat om, jamen, der er mange, der bruger ordet gyser til børn og unge, og horror det er så til voksne. Men det er sådan en selvopfundet definition, så vi bruger det sådan lidt tilfældigt. Og hvad er det, der kendetegner genren? Altså horror er jo kendetegnet ved, at det er en af de tre genrer, som er følelsesbaseret. Altså en god horrorhistorie, den skræmmer læseren. På samme måde som en humor, det skal være morsomt, ikke? Og så har vi erotik, som også skal have en speciel reaktion hos læseren. Og i modsætning til f.eks. en krimi, som jo er sådan, der er en meget struktureret form, der skal ske en forbrydelse, der skal være en opklaring af en eller anden fæson, og man skal gerne kunne sidde og give det med, så er rammerne for horror meget, meget vide. At det, så længe formålet er, at læseren føler frygt eller bliver utryg undervejs i læsningen, ikke? Det er sådan de der mørke reaktioner, man skænder og prik til. Og kan man ikke også sige, at det skal også være sådan lidt makabert? Altså der er blod, der drøber, og øjne, der bliver revet ud? Der er en masse undergenre. Du kan sagtens have en meget, meget skræmmende horrorroman eller historie uden blod overhovedet. En af de mest uhyggelige, som jeg selv kan huske fra jeg var barn, jeg så sådan en, der var ved sådan en Hitchcock. Jeg tror, den hedder Vinduet, hvor der er nogen, der er alene hjemme, og der er stukket en eller anden morder af fra en anstalt. Og undervejs i filmen, så hører man lige pludselig, at der står et vindue nede i kælderen, der klapper. Og Hitchcock, han gjorde det jo ikke særlig meget i sådan blod og det makabre. Der var det stemningen. Og den er simpelthen, altså den er fremragende, jeg blev så bange, da jeg så den. Så der er mange, der bruger det her med, at det skal være makabre. Det gør jeg selv tit. Men selve uhyggen og selve rædslen behøver ikke at tage udgangspunkt i sådan det sådan fysiske på den måde. Men hvad er grunden til, at I har stiftet horrorselskabet? Altså alle os, som skriver horror på dansk, vi har samme udfordring, at når vi skriver en roman, og den er rettet mod voksne, når vi så går på bibliotekerne efterfølgende, så står den enten i børneafdelingen eller i ungdomsafdelingen. Fordi der er den her opfattelse af, at det er til børn og unge, selvom selve historien er rettet mod voksne. Og så tænkte vi, jamen, altså så stiftede vi Dansk Horrorselskab for ligesom at arbejde for at gøre opmærksom på, at genren er altså ikke defineret af at være til børn og unge, men der er ganske mange voksne, som læser den, og vi skriver til voksne, de fleste af os. Men det vil sige, at I savner noget anerkendelse? Ja, altså vi savner den opmærksomhed på, at vores bøger ikke nødvendigvis står på børnebiblioteket, for der hører de ikke hjemme. Nogle af dem er jo sådan ret rumme. Ja, det er ikke for børn. Nej. Altså en af mine kolleger fortalte, at han har skrevet en decideret sådan splatterroman, og den stod på børnebiblioteket. Og så var han over og spørge bibliotekaren og siger, har du læst i den? Nej, det havde hun ikke. Jamen, gider du ikke lige prøve at læse et kapitel? Og så blev den så flyttet over i voksenafdelingen, fordi den var meget, meget, meget grum, ikke? Og så har vi så det her med, at vi har fået lov til at være med på Krimimessen, hvor de jo så uddeler tre krimipriser hvert år, og så er vi så med i prisuddelingen og uddeler så årets horrorudgivelse. Og så kommer der lidt opmærksomhed, og det går den rigtige vej. Altså det er blevet mere anerkendt, og det er blevet mere, der er blevet større forståelse for, at det er altså en genre, som ikke nødvendigvis henvender sig til børn og unge. Og hvis du så skal fortælle om bogen her, Samlerne, hvad handler den om? Altså Samlerne er jo det er den sådan tungeste voksenroman, jeg har skrevet til dato. Hovedpersonen Thomas, han er en mand sidst i 30'erne. Han lever i et dysfunktionelt parforhold, det kører ikke særlig godt.
Han har nogle store børn, hvor pigen hun er 12, hun er ved at blive teenager, og han kan ikke, han er ved at miste kontakten med dem, eller han kan ikke længere forstå deres verden. De er ikke længere hans små børn, nu er de ved at blive teenager, og så bliver de sådan lidt fremmede på den der underlige måde. Og drengen er helt opslugt af sit computerspil, som Thomas heller ikke sådan helt forstår. Og så har oven i det, så har han jo alle de udfordringer med, at økonomien har været dårlig, og altså parforholdet går skidt, og han har alle de her sådan typiske mandebekymringer med, jamen lever han op, er han en god far, er han en god mand, er han en god elsker, er han, altså lever han op til de forventninger, der er til den moderne manderolle, og må så indse, at det gør han på mange områder ikke. Så den tager udgangspunkt i noget, som er sådan meget socialrealistisk og sådan meget sådan tidstypisk for den her periode. Og så går den jo så over og bliver til sådan en rigtig horror, fordi han oplever, at han mister sin familie. Ja, for det første kapitel, det virker jo egentlig sådan meget hverdagsagtigt. Altså sådan overfladisk set, så er det en almindelig familie med far, mor og to børn, og faren arbejder derhjemme, og moren er lærer. Så man kunne egentlig godt tro, at det, nu har vi en roman om en familie, og det går måske meget godt, men hvad sker der så? Og det er allerede efter første kapitel, så sker der noget. Ja, og altså jeg gør altid, alle mine historier er meget solidt forankret i socialrealisme. Fordi altså, hvis du skal introducere et overnaturligt element, eller noget sådan udefrakommende, så skal du først have du skal lægge en grund af noget, vi genkender, og noget, vi kan identificere os med. Og det bliver nødt til at være noget socialrealistisk. Så alle mine historier starter på den her måde, hvor man er fast forankret i virkeligheden. Så kommer vi så hurtigt til, allerede i anden kapitel, så ser han ser et lyn slå ned. Han er blevet sent op, han har haft et skænderi med Marianne, hans kone. Han vil ikke gå i seng, så længe hun er vågen, fordi så ligger hun der og sur på ham. Men han vil heller ikke indrømme over for sig selv, at det er det, han ikke vil. Fordi det er jo sådan, det synes han er svagt. Så han står og kigger ud af vinduet og ser et lyn slå ned på naboens mark. Men det er sådan et specielt lyn, for der kommer ikke noget tordenskrald. Og så synes jeg, det var sådan meget mærkeligt. Og han går så ud for at se, jamen, altså, at er der sket noget. Han har et meget godt forhold til naboen. Så han går ind på hans mark og for at se, jamen, hvad altså. Er der slået ned i noget? Er der gået ind i noget? Og pludselig kan han ikke huske, hvad der er sket. Så vågner han op hjemme i sin seng, og mangler nogle store, der mangler nogle store bidder i hans hukommelse. Han ved ikke rigtig, hvad der er foregået. Men det viser sig, at nogle af køerne inde hos naboerne er blevet slået ihjel. Og faktisk er blevet sådan parteret og skåret i stykker på sådan meget, ligesom man kender det fra hvad det hedder, cattle mutilation. Man kender det fra USA, der har der været en del sager med det. Altså, at det er ikke til at sige, hvad årsagen har været? Ja, altså, de bliver, det er ikke, de er ikke blevet angrebet af en puma eller et dyr eller et eller andet. De er simpelthen skåret i stykker og mishandlet. Og tit og ofte, i hvert fald i den amerikanske version af det, så er det med instrumenter, der er så skarpe, at det er finere end en skalpel. Det er så meget inden for hvad hedder det, sådan de her UFO-bevægelser i USA. Der er det her med cattle mutilation, det har været sådan meget, meget stort, fordi så var der nok nogen nede at eksperimentere. Og der står et sted, at hovedpersonen Thomas har lidt af mareridt hele sit liv, eller da han var barn, og han havde ikke det bedste forhold til sin far. Men, og det er nærmest som om, det er et mareridt, der starter i kapitel 2. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig, hvis du ville læse højt, så man kan få en smagsprøve på Smerterne lynede igennem ham, da han forsøgte at hæve hovedet. Alting gjorde ondt. Hans hoved var ved at springes, og hænderne smertede, som var de ramt af gigt. Kroppen værkede, og hvert eneste led gjorde ondt. Alligevel satte han sig langsomt op, klynkende og prustende, og så sig forsigtigt omkring. Han var nøgen. Tøjet var ikke at se nogen steder. Det var familien heller ikke. Begyndte han, men stemmen knækkede over i en hosten. Halsen var så tør, at han ikke kunne sige noget, og han var tæt et stykke tid, før han forsøgte igen. Marianne, kvækkede han. Smerten afholdt ham fra at kalde på børnene. Langsomt afsøgte han stuen med øjnene. Den var tom. Blikket faldt på vandhanen i køkkenet, og en tørst stærkere end noget andet greb ham. Han satte en hånd på stuebordet og forsøgte at komme på benene. Knæene lynede, og han sank sammen igen med tårer i øjnene. Det gjorde så ondt.
Han gned de mishandlede knæ og indså, at han nu kunne bevæge hovedet bedre, end da han lige var vågnet. Måske skulle de bare varmes op. Igen kastede han et længselsfuldt blik på vandhanen. Han var så uendelig tørstig. Først da han igen så ned, fik han øje på mærkerne. Hans arme var spækket med blå mærker i alle nuancer. Blå, gule og røde. Et farvelade landskab af ømme pletter prydede ikke bare armene, men også adskillige steder af kroppen og benene. Hvad fanden? Thomas støttede sig til bordet, tvang knæene til at rette sig ud og kom langsomt på benene. Igen lynede smerterne fra knæene igennem kroppen, men ikke lige så slemt som før. Omtoget og forvirret stod han på usikre ben og så ned af sig selv. Hvorfor var han nøgen? Hvad fanden var der sket? Lyset udenfor havde ikke ændret sig, så der kunne ikke være gået særlig lang tid. Men de blå mærker var ømme og misfarvede som efter flere dage. Han vaklede over til vasken og drak grådigt fra vandhanen. Vandet smagte fladt, men han var ligeglad. Han drak indtil maven var fyldt, og stemmen igen kunne bruges uden for mange smerter. Skyerne hang over markerne uden for vinduet, fuldstændig ligesom sidst han kiggede ud. Og et øjeblik havde han en vild lyst til at løbe ud af døren. Stik af og løb hen over marken til Bent for at ringe til alarmcentralen. Og hvad med sådan selve familiehistorien? Er der noget, du sådan selv har oplevet? Nej, altså ikke. Altså, Thomas kommer fra nogle forhold, som er sådan den negative side af hvad skal man sige, sådan det typiske mandeliv. Ikke? Altså, han havde et rigtig dårligt forhold til sin far, men oplever nu til sin store skræk, at han er ved at blive til sin far. Altså, han gentager de samme familiemønstre, som han er vokset op med. Og specielt her, når han ser sig i spejlet, så ligner han efterhånden sin far mere og mere. Og det er sådan lidt voldsomt for ham, fordi han kunne ikke fordrage ham. Så selvom den, altså, den er ikke på nogen måde selvbiografisk, fordi min liv er helt anderledes end Thomas. Men den rammer sådan nogle ting, som, altså jeg bruger selvfølgelig de erfaringer, jeg har som mand. Nu er jeg så først i 40'erne, ikke, men jeg var sidst i 30'erne, da jeg begyndte på den. Så jeg bruger selvfølgelig alle mine erfaringer fra min omgangskreds og med det liv, jeg nu lever, til at få styr på de her detaljer. Ikke? Men hvor kommer så inspirationen fra til selve det uhyggelige? Jamen det har jeg altid haft. Det myldrer simpelthen frem. Det er meget sjovt lige med samlerne her, at hele grundideen kom, at jeg havde haft et mareridt, så vågnede jeg, og så fik jeg sådan ideen til en scene med en far, der leder efter sin søn, og sønnen er inde under en seng. Og da han går ned for at finde ham eller hive ham ud, så forsvinder sønnen sådan væk ind i mørket. Og så tænker jeg, det kunne egentlig blive en... Det havde sådan en potentiale til at blive en ret uhyggelig scene. Og så fik jeg ligesom bygget hele historien op omkring det her med en mand, som mister sine børn, eller at børnene forsvinder under meget mystiske omstændigheder. Men den er faktisk slet ikke med, scenen i bogen, fordi så passer den ikke ind alligevel. Og det er sådan meget typisk, at efterhånden som jeg får styr på min historie, og jeg arbejder mig igennem, så bliver de lavet om, så bliver det sådan noget andet, end jeg havde troet, da det startede. Men mine idéer til alt det grumme, de kommer myldrende hele tiden. Jeg tror, jeg har 14 A4 sider fyldt med romanidéer, så jeg har idéerne til de næste 30 romaner, og når formentlig ikke at få brugt dem alle sammen. Ikke? Det kommer hele tiden. Jeg har langt mere. Jeg mangler tid til at skrive alle de idéer, jeg får. Hvor lang tid tror du bruger på sådan en bog? Jeg skriver, jeg er sådan rimelig produktiv. Jeg skriver cirka en roman om året. Men samlerne, den tog halvanden år. Fordi der var så meget i den, at processen ved at skrive den blev væsentligt længere end de andre. Altså, jeg har det skidt, hvis der er et år, hvor jeg ikke udgiver en roman. Jeg kan bedst lide, at der er sådan hele tiden. Og eneste gang, jeg er sådan færdig med en, og forlaget har antaget den, og ligesom venter på, at den udkommer, jamen, så er jeg jo i gang med den næste række. Ikke? Jeg skriver altid på et projekt. Hvad betyder det for dig at vinde prisen som årets horrorforfatter? Jeg var sindssygt stolt. Altså, det er jo sådan, det er jo den eneste horrorpris, vi har i Danmark. Og jeg var jo, det første år, den blev uddelt, det var jo i 2012. Og der var en af mine romaner, var nomineret og var med på shortlisten. Men det var så Sten Langstrup, som vandt i sidste ende. Så havde jeg op og sådan snus til den. Så jeg var vildt stolt over at vinde den i år. Også fordi, at
faktisk har jeg lige skiftet målgruppe. Jeg havde skrevet 3 meget tunge voksenromaner i træk, så lige nu, lige ved tiden, så arbejder jeg på en børneserie. Og derfor så kommer der til at gå nogle år, før at jeg ligesom skriver min næste voksenroman. Og så er det altså meget rart, at jeg slutter af med at vinde en pris, lige inden jeg holder en pause. Får du nogen tilbagemeldinger fra læserne? Ja, heldigvis. Altså jeg elsker den der kontakt, man har med læserne, når de skriver, eller hvis man er ude og et eller andet sted holder foredrag, og de kommer op bagefter. Og altså de fleste kan jo godt lide det, jeg skriver, ikke? Og så nogle gange så kommer de med spørgsmål. Det er tit, at folk har nogle gange problemer med slutningerne. De synes, det kan være svært at forstå, hvad var det så i virkeligheden, der skete. Også fordi, at som du selv var inde på, jamen, er det et mareridt, er det noget, der sker i virkeligheden, eller er det noget, der sker i hovedet på ham? Og rigtig mange af mine historier er bygget op omkring den tvetydighed, men man ved ikke sådan helt, hvor man er henne. Altså, så kommer læserne tit, og så vil de gerne lige høre, hvad var det så i virkeligheden, der skete. Og så er det jo svært at svare på, fordi jamen, når historien er udgivet, når historien er givet fri, jamen, så er det jo ikke længere mig, der definerer, hvad der sker i virkeligheden. Så er det jo læserens oplevelse, som er den gældende, ikke? Jo, fordi det, altså den der tvetydighed, kan man sige, da han møder en politimand på et tidspunkt, som tror på historien. Og ellers så kommer man jo også i tvivl som læser, om det er virkelighed, eller om han er paranoid. Ja. Og så står der et sted, at han har god grund til at være paranoid med det, han har gennemlevet. Ja, og det er jo netop det, fordi han har en historie med det her, og det findes i virkeligheden, det hedder night terrors, hvor du vågner, og du kan ikke bevæge dig. Du er helt lammet, fordi kroppen er stadigvæk slukket, eller hjernen er stadigvæk slukket for kroppen, og så drømmer du videre. Altså, det kan være meget, meget skræmmende. Jeg har ikke selv oplevet det, men jeg har læst meget om folk, der oplevede det. Og det er jo klart, at når man har haft nogle af de der ting med fra barndommen, så er der også, altså det er jo der, meget der tvetydigheden kommer. Jamen, er det den slags, han er ude i? Også fordi han var presset, og han er i en situation, hvor altså sådan nogle ting måske kunne blive udløst, ikke? Og jeg elsker det der spil, der er. Altså, du som læser også hele tiden prøver at regne ud, jamen, hvad peger den ene retning, og hvad peger den anden retning? Og der bliver jo lagt spor ud i begge sider, ikke? Altså, man kan jo ikke, han oplever, man kan ikke, han kan ikke stole på det, han oplever. Altså, når han tror, han er engang med at opleve noget, så er der i virkeligheden sket noget andet. Og det taler også i retning af, jamen, måske det hele en vrangforestilling. Der er det der med spejlet, om det er ham selv, han ser i spejlet, eller om det er en anden. Det, ja, altså, det er jo meget uhyggeligt. Altså hans greb om virkeligheden begynder jo, og det er en af de ting, jeg er rigtig stolt over, at det, man læser i hans reaktioner, at han er ved at miste grebet, fordi han tvivler ikke selv på det. Altså han tror, han med jævn mellemrum, så tror han, at manden i spejlet er en anden. Og han sådan prøver, når han bevæger sig hurtigt, jamen følger spejlet sig med, og det gør det jo. Men hans oplevelse er, at jamen, han synes ikke, det er skørt. Altså han er helt overbevist om, jamen der er en anden mand på den anden side af spejlet, som gentager hans bevægelser. Det gør jo, man ved jo, at hans greb om virkeligheden er ikke sådan helt stabilt. Også fordi han ikke selv stusser over det. Altså hvis han så tænker, nej, det er en skør tank. Jamen, så vil man vide, at han stadigvæk var, hvor han bør være. Ikke? Men det gør han ikke. Han accepterer, at virkeligheden måske er anderledes. Men han kan også godt forstå, at der er nogen, der ikke tror på historien. Ja, han kan sagtens forstå, at i starten vil han jo ikke rigtig fortælle noget til politiet, fordi han synes, det er en fuldstændig vanvittig historie, han har at fortælle. Og det synes de jo så også. der er ikke nogen, der tror på ham, før han møder ham den ene. Og det er jo sådan typisk for den oplevelse, altså når man er i tvivl om, jamen, foregår det i virkeligheden, eller er det en eller anden hallucination. Det er også det her med, jamen, mødet med myndighederne, når du møder nogen uden for situationen, kan du så formidle din oplevelse, uden at du lyder fuldstændig bindegal. Ja, fordi hvad for nogle beviser kan man vise? Ja, altså når man snakker sådan folk, der tror på spøgelser, eller sådan har oplevet den slags, så er det jo det samme, at hvis de kommer og fortæller, at de har set spøgelser, så er folk jo som regel rimelig skeptiske, og man har jo ikke noget. Det er jo bare en oplevelse. Du har ikke noget bevis for, at de har set, hvad de har set, eller hvad de fortæller. Så det er sådan, i det øjeblik, du har et overnaturligt element med i din historie, så opstår der jo den der splittelse. Jamen, er det noget, der sker i virkeligheden, eller er det ham, der den er helt gal med?
Og specielt når man så ser forsiden, så antyder den jo mere end antyder, at der måske er noget galt med ham. Ikke? Tror du selv på noget overnaturligt? Jeg bliver tit spurgt om jeg tror på spøgelser og den slags. Jeg vil sige, jeg tror ikke aktivt på spøgelser, men jeg er åben over for muligheden. Min far han var fuldt overbevist om, at der fandt spøgelser, så han er desværre død nu, men vi havde en mange lange samtaler om spøgelser, ånder og den slags. Og jeg har brugt meget fra vores snakke i mine bøger, sådan mange af de her idéer omkring, hvad spøgelser kunne være og hvordan det kunne fungere. Men jeg har aldrig selv oplevet, jeg er nødt til at bygge på, hvad jeg selv har oplevet, og jeg har aldrig oplevet noget som helst, der mindede om den slags. Jeg er religiøs, jeg er asatroende, men jeg er ikke, jeg tror ikke sådan aktivt på spøgelser. Men det vil sige, at når man læser dine bøger, så kan læseren selv tolke, hvor meget man egentlig tror på. Ja, altså jeg vil sige, at de fleste af mine bøger, så er der noget overnaturligt, et overnaturligt element indover, fordi det er det, jeg selv synes er spændende. Jeg er ikke så meget til ren socialrealisme, fordi jeg har været skolelærer i 8 år, nu er jeg nattevagt på et bosted, og jeg synes, jeg får sådan masser af socialrealisme sådan i det daglige. Jeg kan godt lide det med, når du læser, så er det sådan en eskapisme, sådan en flugt fra hverdagen, ikke nødvendigvis en flugt, men du tager lige en pause fra hverdagen, og så oplever du et eller andet fantastisk univers. Ikke? Så det er derfor, jeg kan bedst lide altså horror, fantasy og science fiction. Det er sådan, jeg selv læser, når jeg skal hygge mig. Jeg kan godt lide det der med, at man får lige en pause fra hverdagen. Hvad for en læseoplevelse vil du gerne have, at læseren skal have? Fordi når du siger, at man har brug for en virkelighedsflugt, altså, så kan det måske også være, fordi hverdagen nogle gange er kedelig og forudsigelig. Ja. Men hvorfor tror du, at krimier og horrorbøger, hvorfor er de så populære? En af tankerne om det er jo, at det tillader os at udforske nogle situationer og nogle sider, som vi aldrig ville opsøge i virkeligheden. Hvis vi er så meget fornuftigt, så holder vi os på afstand af ting, der er farlige og ting, der kan være truende. Men vi kan godt lide, altså hele vores bevidsthed og sådan vores mentale forsvar kan godt lide det der med at blive udfordret. Altså vi kan godt lide den der stressreaktion, der kommer, når man begynder at blive utryg, så længe det foregår på en sikker måde. At man sidder i sin lænestol med en bog. Ja, så man kan klappe bogen sammen og sige, godt det ikke er virkelighed og sådan noget. Og så har man fået sådan en gys, og det er ligesom at køre rutsjebane. Altså rutsjebane er også sådan en sjov ting, at vi gør for sjov, fordi det er jo ikke særlig rart at opleve, at man er på vej nedad på den måde. Men det kilder i kroppen, og det giver sådan et sus, som vi godt kan lide. Der er sådan det der adrenalin-sus. Men det er meget sjovt, fordi nu kommer virtual reality jo. Og der er en masse gyserspil der, og jeg har desværre ikke selv prøvet det, men jeg har set nogle udsendelser, hvor de siger, at fordi det er helt tæt på, og du er inde i spillet, så er det meget, meget voldsomt. Det er faktisk sådan, at rigtig mange mennesker kan ikke lide det, fordi det kommer for tæt på. Ikke? Det bliver for virkeligt for dem, så de får sådan en negativ oplevelse i stedet for den der afslappende pause. Ikke? Så det glæder mig meget til, at det bliver sådan mere udbredt. Altså jeg vil sige, jeg skulle ikke læse kapitler i bogen sådan lige før jeg lagde mig til at sove. Nej, det kan godt lige mig. Have en pause. Ja. Michael, hvad er dit næste projekt? Altså lige for tiden, så skriver jeg på en børnebogsserie, der hedder Nekromatias. De første 3 bind er udkommet, og jeg får heldigvis en masse ros fra de så rettet mod 8-12-årige. Det er sådan målgruppen. Er det særligt drenge, eller? Altså, jeg forlaget spurgte jo, om jeg kunne skrive en børnebogsserie rettet mod drengene. Fordi der er simpelthen for mange drenge, der stopper med at læse i den alder. Og sagde, det selvfølgelig kan det. Det var sjovt. Det er rigtig sjovt at skrive. Men de fleste henvendelser, jeg får, det er faktisk for piger, som læser dem. Fordi pigerne læser bare mere. Men ja, altså, det er simpelthen en serie rettet mod drengene. For ligesom, og det er igen med, at der er zombier, og der er alt muligt gys med, men i børnehøjde, så det er sådan mere morsomt, end det er uhyggeligt. Det går jo ikke, at de ikke kan sove. Så der er de første 3 bind udkommet, de næste 2 bind er på vej ud, og så skriver jeg på det 6. bind, det er en 6-bindserie i første omgang. Og efter det, så har jeg nogle andre sådan børnebogsprojekter, jeg går i gang med. Og så har jeg har lige givet en tegneserie, en voksen tegneserie, som ligger online, der hedder Monster,
Og det var et bestillingsarbejde, som det rettede mod unge, som er vokset op i familier med alkoholproblematikker. Og bearbejdede ligesom, ja, altså hvordan er det at gå fra en lille dreng til voksen mand, hvis du har den bagage med, at der er blevet drukket for meget i familien. Og så var det rigtig spændende, fordi jeg valgte at gøre det uden tekst. Så det er en stum tegneserie. Kommer der monstre op af flasken, eller? Jamen, alkoholen er jo så illustreret ved et lille bitte monster, der følger ham, der er en dreng. Og så jo ældre han selv bliver, jo mere det fylder i hans liv, jo større bliver det her væsen, som lever sammen med ham og ødelægger hans forhold, og ødelægger hans arbejde, og ødelægger hele hans liv, indtil han prøver at tage kamp op. Ikke? Så det er ikke nissen, der flytter med, det er monstret? Det er monstret, ikke? Og det er jo det, som mange, der vokser op i familier med alkoholproblematikker, de oplever. Altså, selv at de er ude af det og væk fra familien, jamen så følger problematikken med. Du kan ikke sådan bare forsvinde fra det på den måde. Det kræver noget arbejde. For jeg elsker det her med at have en ramme, hvor vi ligesom får en udfordring. Jamen, kan du prøve at lave en historie inden for de her rammer? Her, der er ikke noget tekst for eksempel. Fint nok, det elsker jeg. Eller kan du gøre en til den her specifikke målgruppe inde på? Altså jeg elsker det her med at have nogle snævre rammer, fordi det starter kreativiteten på en anden måde. Det pirker kreativiteten, ikke? Hvordan kan jeg så udnytte det rum, jeg har til at fortælle en historie til den målgruppe, som der bliver efterspurgt? Det kan jeg godt lide. Jeg er sådan meget struktureret. Jeg elsker sådan struktur på, sådan lige specifikt med skrivning. Jeg er ikke særlig struktureret ellers, men lige omkring min skrivning, så vil jeg også meget gerne. Jeg skriver 1000 ord om dagen, og det gør jeg 5 dage om ugen, og så har jeg har sådan systemer for det hele. Hvad så med din næste voksenbog? Hvad skal den handle om? Jeg har mange forskellige idéer. Og jeg har som regel sådan, når jeg når til, at nu skal jeg i gang med den næste roman, jamen så kigger jeg på alle de her idéer, og så tænker jeg, hvad har jeg mest lyst til at skrive på lige nu? Hvad vil være mest spændende for mig? Og hvad vil forlaget nok synes var mest spændende, sådan rent salgsmæssigt? Og så laver sådan en afvejning af, jamen, kan jeg kombinere, kan jeg finde på noget, som jeg synes er vildt sjovt at skrive, og som forlaget nok også er tændt på. Altså jeg har, det er jo ikke så længe siden, at alt det her med Dybbøl Mølle og hvad hedder den, Slagtebænk Dybbøl og de her bøger, de udkom. Og der, jeg har altid været lidt fascineret af, at det kunne være sjovt at skrive den historie omkring Dybbøl Mølle. Altså 1864? Ja, 1864. Men med en horrorvinkel. Altså, så det, i stedet for at være prøjserne, så er det en anden type trussel, der kommer. Og det kunne... Det kunne være et sjovt projekt, men det vil kræve voldsomt meget research. Så det er sådan lige skubbet et par år, før jeg måske går i gang med det. Kan du leve af at være forfatter? Nej, ikke så længe jeg skriver i de smalle genre. Jeg er nattevagt til daglig, eller om natten, ja. Så jeg arbejder 7 nætter i træk på en institution for udviklingshemmede, og så har jeg 7 dage fri. Så jeg har 14 dage fri hver måned, og det er perfekt, når man er forfatter. Ikke? Så har jeg masser af tid til at gå og nørkle med mine bøger, og så er det også meget passende, når jeg skriver gyser, at jeg er nattevagt. Ikke? Så går jeg rundt i de store øde huse om natten og holder øje med alt, som det skal være. Så det inspirerer dig måske også lidt? Nej, det gør det. Det er for nogle år siden arbejdede på et nedlagt hospital, og når man sådan gik rundt i de der lange øde gange, det gav mig den roman, der kom inden samlet, hed nemlig Hospitalet, og foregik på et hospital. Så jeg bruger helt tydeligt... Det kan også være uhyggeligt. Hospitaler er sindssygt uhyggelige, når de sådan er øde, og det er nat. Og, altså, der er jo, hospitaler er det hele taget ret triste steder. Altså, det er jo fødeafdelingen, der er glæde, ikke? Men alle andre steder, så er folk jo syge og har det skidt. Så det er sådan en rigtig god setting om en gyser. Tak fordi du kom. Det er også lidt.